sorte trøjer ind foran Mikkel Andersen. Og han får noget at arbejde med. Og det går mål! I front! Og den er godkendt! Eller det sidste, han hælder den direkte i mål. Ja, det gør han da. Jeg ved ikke, om han hælder den ned i nakken af Ogunbiye. Nej, han det er også lige meget Ogunbiye. Ogunbiye lige sådan markerer. Åh, den kunne jeg godt tænke mig, den der. Og det rammer han også. Og har ikke fundet en sammenhængende melodi i det her forår, hvilket den her kamp også vidner om. Det her er et godt spil. Novak på tværs, og der ender selvmål. Og så er de på 1-1, FC Midtjylland. Forhåbentlig er der. Perfekt timet med ydersiden. Godt indlæg, farligt indlæg fra Novak. Og det er jo aldrig, godt at lave selvmål, men det er en svær bold for Michael Christensen. Ja, for der ligger også folk og lurer lige bag ham. Ja, han er nødt til at gøre noget ved den, og måske rammer den også lige en af de forreste. Det er meget lettere for FC Midtjylland at spille forbi Hobro-kæderne. Og det er godt taget med det her. Rasmus Nissen slutter fuldstændig. Tjørnelund kommer tæt på mål. Nissen! Oi! Kanonkasse af Rasmus Nissen! Se, det der er godt lavet. Og så kigger han op, der er ikke rigtig nogen indenfor. Den sparker jeg bare selv op i hjørnet. Fantastisk mål. En klassekasse. Ja, det må man da godt nok sige. Bud på månedens mål, absolut. Og så kan han løbe direkte ud og... Det er en god udfordring, han tager her sidst. Du viser sin hurtighed, og så på tværs. Oh, så yeah. Og der viser han, hvad han er med for. Og Rilman Hassan, der er på rette sted. Og FC Midtjylland, som ser ud til at afgøre kampen her. Ja, det skal han jo også næsten sige, men det har han jo ikke uret i. Ja, det er godt, Rilman Hassan. Oh. Øj, han bliver sadet der af Tjørnelund. Jeg synes godt, han kunne gribe en anden farve frem. Det bliver så et straffespark og gult. Spørgsmålet er, om det er ude for feltet. Og som vi ser på skærmen her, rimelig fin succes, når han sparker fra de 11 meter herovre fra Jesper Rask, Jakob Poulsen, og den er sat i nettet, 4-1. Og det blev ikke til så meget mere for den her kamp. Ingen grund til at spille mere.